Jeg vil her vise, hvordan du kan aflevere dit skriftlige opgavesæt direkte fra TI Inspire på iPad. Først er det vigtigt, at du navngiver dit dokument. Lad os sige, at du vil aflevere det her dokument, som hedder Mit dokument. Det skal have et andet navn, fordi jeg skal kunne se på dokumenterne i min Dropbox-mappe, hvor du sender det hen, hvem der har afleveret hvad. Så du dobbeltklikker simpelthen her på navnet Mit dokument. Så kommer du ind, og du kan ændre det, der står. Du kan slette det gamle navn. Og så kan du skrive et nyt navn. Og der vil jeg foreslå, at du skriver dit navn efterfulgt af sætnummer, hvad det nu er for et nummer, vi er nået til. Så når du er færdig, så skulle der gerne her stå dit navn, og så sæt nummer 4 eller 5, eller hvad det nu er for et sæt. For at kunne aflevere sættet, er du nødt til først at åbne dokumentet. Så du åbner dokumentet, og så er det altså også en vældig god idé, lige som det første i dokumentet, at skrive dit navn igen og sæt nummeret. Bare for en sikkerheds skyld. Og når du har sikret dig, at det står som det første, så går du op i det ikon. Ikke det her ikon med kassen med pilen ud, men det ved siden af. Og der klikker du. Så kommer der to muligheder op. Enten e-mail dokument, og det er faktisk den, vi skal bruge. Så er det nemlig TI Inspire dokumentet, der bliver mailet. Eller også så kan man eksportere til PDF. Du er også nødt til at have en e-mail konto indstillet på din iPad. Så hvis ikke du har det allerede, så skal du se at få det gjort. Jeg vil lige sige en ting om den her eksporter til PDF. Det lyder jo meget smart, og det er det sådan set også, men man kan risikere, at hvis man har lavet nogle meget lange sider, at det så ikke er hele siden, der kommer med i dokumentet. Og det er jo lidt farligt, især i en eksamenssituation. Så I skal vælge e-mail dokument. Og så skriver du den e-mail adresse, jeg har givet jer, altså kaja_, og så er der en 4-cifret kode, som jeg ikke synes skal med i videoen, @sendtodropbox.com. Og _, det finder du hernede, den her taste ved siden af mellemrumstasten. Og det sidste, der mangler, det er så bare at trykke på send. Og så har du afleveret.